Så er vi inde og se Noma My Perfect Storm i Empire under CPH Docs. En meget smuk film. Vi følger os begge to sådan, fuldstændig fyldt op på alle sanser. Også musikken, soundtracket til filmen var rigtig smukt. Ja, historien om René Redzepi, den går meget på hans person og ikke så meget selve maden i filmen, selvom man ser nogle meget smukke madbilleder derfra, som sagt kunne være fotografier fra diverse kogebøger. Virkelig flot film. Og meget rørende. Det er en film, ligesom hvis du tog på Noma, så ville du være sådan helt mættet på alle sanser. Ja. Men man havde nærmest fornemmelsen, at den der duft også kom. Jeg følte mig faktisk ret mæt efter den her film, ja. Og vi er begge to meget glade for mad, ja. Men vi er også meget glade for at høre den personlige historie, ja. Og komme ind på mennesket bag, og det er det, den her film den gør. Man kommer bag René, og det er super interessant, fordi det er så intens verden, den her kokkeverden og restaurantverden. Jeg synes, det er meget interessant. Jeg har jo været inde og se Steve Jobs-filmen her i fredag, som jeg varmt kan anbefale. En film, som viser en stærk visionær leder, som var virkelig et dumt svin, synes jeg. Det må jo også være en subjektiv holdning, men den her film går virkelig efter den holdning, tror jeg. Her ser vi så en fyr, som jeg ved ikke, jeg havde svært ved at bedømme, om hans personale egentlig sådan virkelig holdt af ham som person, men i hvert fald så ham som meget visionær leder. Men jeg tror alligevel, de godt kunne lide ham, for han virkede også han virkede meget elskelig faktisk, og god til at lede sit personale, selvom man selvfølgelig er under stress, når man leder sådan en restaurant, der er nummer 1 i verden. Og så kunne jeg også rigtig godt lide de historier, han fortalte om det her med. Kan vi lide det, vi laver? Kan vi lide at være her til hverdag? Får vi ikke denne her placering som den bedste restaurant i verden, så har det noget at gøre måske med vores forfængelighed, der bliver ramt. Men så må man vise en vis portion ydmyghed. Og så sådan en stjerne, den er rar at have, men den er ikke livsnødvendig. Det vigtigste er, at vi har en god restaurant, og vi gør vores gæster glade. Det synes jeg var meget god pointe, han kom med der. Der var sådan meget work-life balance pointe over det, og så kommer man også ind over ideen omkring Noma, som jeg tror, der er mange, der faktisk har misforstået. Den her med, hvad er Noma, og hvad er filosofien bag? Og man får sådan en snert af, hvad er det, der skal ske her de næste par år. Det bliver jo super spændende, hvad Noma kommer til at udvikle sig til i alle mulige retninger. Og så, jeg synes faktisk også, at den viser København. Det er jo en franskmand, der har lavet filmen, og den viser København fra sin allerbedste side. Virkelig smuk, og René Redzepi rundt på sin cykel i København. Altså, der var en udenlandsjournalist herinde i aften, der spurgte instruktøren om, hun synes, han havde et ydmygt familieliv. Den her Christianshavner lejlighed, og han kører rundt på cykel og alle de her forskellige ting. Hvor jeg sad og tænkte, det er jo sådan, vi er i København. Uanset om man så er verdens bedste chef, skulle jeg til at sige. Men den viser bare København fra sin allerbedste side. Så smuk som den er, og så almindelig som den egentlig også er en masse ting, som vi tager for givet, men som når man ser det fremstillet på denne her måde, virkelig sætter pris på. Jeg vil sætte pris på min cykeltur endnu mere i morgen, når jeg cykler gennem København. Den eneste lille skamplet, der er, det er, at på København, den her film, der er René Redzepi fortæller om sin opvækst, hvor han har mødt rigtig meget racisme i Danmark. Der sidder man lidt og er lidt flov på danskernes vegne, men fuck it, siger han. Det er jo bare nogle tabere, der er racister. Det er jo dejligt, at han kan se det på den måde. Der er han jo ret. Så se den her film, det er en varm anbefaling herfra. Den har premiere den 19. her i Empire. Og ellers så er vi ret sikre på, at den kommer til at køre sådan almindeligt i biograferne en stykke tid derefter. Så den store anbefaling herfra.